Jeg er skuespiller Yvonne Andersen og en årgang 1963. Jeg er bosiddende i Vejle. Jeg har godt 8 års erfaring med skuespil nu, og ja, over 300 produktioner i bagagen. Det er inden for rigtig mange forskellige ting, men det primære som skuespiller inden for film og teater, interaktionsteater, fægtning og dans. Og ja, jeg har prøvet rigtig meget. Jeg brænder jo for at være skuespiller, men jeg brænder så meget for at fortælle en god historie og formidle og underholde. Ja, jeg kan slet ikke lade være. Sidder du nu derude og har et rigtig godt projekt, hvor du tænker, den der, hun kunne lige passe ind. Så tøv ikke, så er jeg lige her. Håber naturligvis på at høre noget fra dig.